Islams søjler bygger alle på Koranen. Disse ritualer bekræfter offentligt troen på Allah gennem underkastelse og lovprisning. De viser, at enhver muslim er medlem af Ummah. De 5 søjler er trosbekendelsen, bønnen, fasten, almissen og valfarten. Og så er der også en 6. søjle, som er den hellige krig. Trosbekendelsen, Koranen mener, at når alle fødes, så er de muslimer. Trosbekendelsen viskes ind i et nyfødts øre, først det venstre og så det højre. Hvis man vil ud af islam, kræver det at gøre rigtig store personlige ofre. Hvis man derimod vil ind i islam, for eksempel som dansker, kræver det, at man siger, der er ingen Gud foruden Gud, og Muhammed er hans sendebud. Det skal man sige højt, for hvis man siger det højt, så er det rigtigt. En voksen, som bliver medlem, skal normalt ændre navn. Den anden søjle er bønnen, og den kaldes salah. Bønnen tilkaldes af menneskestemmer af en, der er musainen, til forskel fra kristendom, hvor man bliver kaldt til gudstjeneste med kirkeklokker. Og man skal bede 5 gange dagligt som muslim på specielle tidspunkter af døgnet. Og der bliver lavet de her 5 udråb af musainen. Det er dog forbudt i Danmark. Første udråb er Gud er større, og næste dag er bevidner, at der er ingen Gud uden Gud. Og næste dag er bevidner, at Muhammed er hans sendebud. Og næste til det er kom til bøn. Og den sidste er kom til frelse. Bønnen skal minimum vare 5 minutter. Og det er altså ikke en bøn, men en tilbedelse af Gud. Og kvinder må ikke være i moskeen, hvis de har menstruation eller lige har født. Fasten. Under fasten viser man solidaritet med sine fattige medmennesker. Hvis man ikke kan faste på grund af menstruation, graviditet eller alderdom, kan man senere indhente dem, eller bespise en fattig, eller give 50 kroner til velgørenhed. 4. søjle er almissen og kaldes zakat, og det er Gud, som tildeler lykke og velstand. Det anerkender muslimer ved at give noget af deres formue til velgørenhed, og det gør de efter dagen. Den 5. søjle er velfarten, som hedder Hajj. Og det er en velhavende muslim. Hvis han har mulighed for det, så skal han mindst 1 gang i livet besøge Mekka for at gå i profetens fodspor, som derfor bliver sådan en pilgrimsrejse. Og via velfarten viser man over for Gud sin underkastelse og sin respekt til Muhammed og Abraham. Man befries derfor for al den gamle synd, og på den måde nærmest bliver født på ny. Og velfarten er sådan en pilgrimsrejse til Mekka, hvor de blandt andet skal gå rundt om Kabaen, drikke vand af Zamzam-kilden, stene djævlen og mere til. Alt hvad de foretager under pilgrimsrejsen har noget med Koranen at gøre, som fører tilbage til nogle af fortællingerne fra Koranen. Yes, og den her valfarten af pilgrimsrejse er beskrevet i tekst 26, der hedder Foran Kabaen, som beskriver det her ritual, som det her pilgrimsrejsende går ned til den her moské og laver. Og det er så her foran Kabaen, hvor folk går rundt. Og så er der den sidste søjle, som er sådan ikke en rigtig søjle, men den er der alligevel, som er hellig krig, jihad. Og jihad betyder, at man anstrenger sig for Gud, og der findes 2 former for jihad. Den ene den bygger på åbenbaringerne fra Mekka, og den anden bygger på åbenbaringerne fra Medina. Så der er dermed den store jihad, hvor man kigger på den enkeltes morale, og ligesom stræben for at blive en god muslim. Og så er der den lille jihad, som er den væbnede krig, som fører tilbage til helligkrigene, hvor de kæmper for Guds sag. Til sidst så er der også global jihad, som forklarer terrorisme om, hvorfor det egentlig er i orden at begå terror, da man ligesom gør det i Guds sag.